Nu skal jeg lege alle mine film ude på YouTube med mit guldhamster Pjevs, men også med min lille hund Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I også det. Uh-huh.